Velkommen til Skulpturparken Blokhus. Gå på opdagelser mellem enorme skulpturer og fantasifulde figurer. Hvert år skaber vi et nyt tema i den 20.000 kvadratmeter store skulpturpark, som indeholder Blokhus Sandskulptur Festival og Blokhus Træskulptur Festival. Vores store park er indrettet med smukke sansehaver, fyldt med unikke skulpturer og kunst. Vil du være sandskulptør for en dag? Vi har legeområder for børn med junglestier, hemmelige stier, sandkasser og udendørsspil. Er du sulten? Du er altid velkommen til selv at medbringe mad. Og vil du forkæles, så sørger Kulturhusets Café for lækre retter. Din hund er altid velkommen. Bare husk at have den i snor. Vi har åbent alle ugen 7 dage fra maj til og med oktober. Skulpturparken Blokhus. Visuelle oplevelser af høj kunstnerisk kvalitet. Læs mere på skulpturparken.dk eller se mere på vores Facebook-side Skulpturparken Blokhus.